Vi er i krig med Afghanistan. Vi er i krig med Irak. Rusland truer i øjeblikket med at invadere Ukraine og tage en stor portion af det land tilbage. Og der er fugleinfluenza, svineinfluenza, en ny parasit, der kan slå os ihjel, hvis vi spiser høns. Ukrainske demonstranter bliver skudt ned af den ukrainske fucking efterretningstjeneste, eller hvad fanden det nu engang er. Kvindelige turister i Indien overfaldes og voldtages. Hjemløse efterlades til at drukne og dø i deres eget lort. Danske indvandrere er forhadte. Kvinder er betragtet som underlegne. Alt imens er det åbenbart nemt nok at blive stemt ind til kommunalvalget, på trods af, at du landskendt klam stodder med en købekone. Så kan jeg for helvede da også få lov til at drikke en øl i fred efter maden. Det kan godt være, men det er stadigvæk et sørgelsyn at se, hvordan du misbruger dine næver. Nu op, altså. Nu bare hjælp mig igennem den der skide kasse en gang imellem, så vil det hele være meget nemmere. Der vil ikke være noget problem for helvede. Hvor lang tid er det, du har boet her hos mig? 4 uger, tror jeg. Og hvor mange af de dage har du så ikke drukket? Fanden tal også på den her måde. Jeg havde siddet i hvad, et minut eller sådan noget, og bare plapret løs, uendeligt. Hvad er det for en måde at føre samtale på? Det er jo ikke nogen i verden, der taler på den her måde. Det er jo så fucking i scenesat, for fanden. Det giver jo ingen mening. Ja, jeg følger dig sgu 100%. Jeg er bare træt af det egentlig. Jamen, det er også fordi, der er de der fucking kameraer på os lige nu, mand. De er jo ikke som vi plejer at være. Altså, fucking... kan du se den her smøg? Var den tændt før? Var den fucking tændt før? Jeg er næsten fucking tom. Hvad er det ved at blive nu i karakter? Det ved jeg ikke. Allan oprør! Vi har været i karakter i 4 dage straight. Jeg vil ikke blive... Jeg har ikke engang de samme bukser på, som da vi startede, for helvede. Jeg skal ikke skubbe over det hele. Det er jo ikke, altså, det er jo så dumt. Har du skæg? Jeg skal ikke skubbe over det hele. Prøv at se mig på halsen. I vokser frem. Guys, kontinuitet er relativt. Det er lige meget. Det er lige meget. Vi skal bare være færdige inden fredag. Jamen vi er færdige. Det er fredag! Jeg ved godt, hvis vi afleverer der digitale portfolio her senest 12 i dag eller sådan noget. Jesus Christ, Allan. Hvad for helvede, Allan? Jesus Christ. Jeg gider ikke mere. Alex! Jeg gider ikke mere! Men det værste er jo, det er jo ikke engang fordi, at det er sådan fucking, Skuespiller. Alex. Du skal ikke filme mit værelse. Vi skal bare filme lidt. Jeg gider ikke mere, Allan. Skrid. Det var en lille film. Jeg har brændeting. Jeg kan lave brandmærker, Allan. Gå! Jamen, jeg vil jo bare lave film. Jonas, du vil stadig hjælpe med at filme, ikke? Allan, den her fucking scene hænger jo ikke engang sammen med den, der var før, for helvede. Han sidder lige derovre. Giver ikke nogen mening. Altså, gå nu bare ind og fucking klippe det lort sammen. For det overstået. For det er overstået. Jeg gider ikke mere. Julius, skal ikke film? Ikke noget film. Skal vi bare finde en lille film? Nej. Det var en lille film. Nej, heller ikke bare en lille film. Det er jo ikke... Altså, der er en grund til, at det er en kort film. Sidst du sagde en kort film, der sad vi ude i en skov i en måned. Jeg synes stadig, du er en god træning, når jeg fik lavet. Okay? Nu vil jeg sige, hvad jeg vil.